velkommen til den her video, som dig i dag bliver en challenge, hvor jeg har min Astrid med. Ja, S. Det er en mere klam challenge, og det her er en challenge, der hedder Eat It or Wear It. Wear It Challenge, hvor det er, at vi har sådan 10 forskellige sådan madting med. Og så trækker vi, i den ene der trækker vi sådan en madting, og i den anden der står der, om vi skal spise til, eller om vi skal have det sådan på os. Ja, okay, skal jeg trække en anden? Ja, du skal kigge væk. Okay. Jeg har øvrigt for dig. Er det så også du skal gøre det? Nej, det er kun dig. Oh my god. Hvad har du hørt? Har du gerne sagt? Mel. Mel. Okay, så skal vi se, om du skal. Okay, hun har fået mel, og hun skal spise det, så det er... Okay, jeg skal spise mel nu. Og vi har aftalt så at tage en teskefuld af bær. Er du klar? Ej, jeg vil have det til mig. Det er også okay. Kan du spise det? Det tager. Man må også gerne spille ud, hvis man bare slet ikke kan. Det er meget dejligt. Er du helt tør i munden nu? Træk det vand. Ej, men lige ud af det mig. Ej, så min tvær, jeg ikke lyst. Ej, jeg er sirup. Sirup. Jeg har fået sirup, og jeg skal spise det. Okay. Så det er lækker. Så kommer alle de spise til at være væk indtil sidst. En af de klamste ting. Ja, og det er den her Minnesota pancake sirup. Det er garanteret virkelig sådan mega sødt. Er det ikke mega kraftigt? Det er amerikansk, jo. Det er sådan. Ej, det smager faktisk ikke godt, når man bare spiser det sådan. Er det ikke virkelig voldsomt? Ej. Det er meget sødt. Send op. Jeg tror ikke, send op. Jeg hader send op. Jeg er noget af det. Ej, eller jeg vil hellere have det på, men jeg må ikke bare holde på. Nej, lige så vil vi se. Ej, jeg kommer til. Åh, det er spændende. Åh, det skal du på. Ej, det er mega klart, men jeg vil hellere have det på. Men jeg er nødt til at spørge lidt ud, så det ikke var mig. Du er næsten brunere end mig, det her sinup. Det er brunere end mig. Det er gulere. Så er det bare fordi, at nu er jeg måske ikke gultone med foundation. Men det er ikke under næsen, så okay, jeg vil godt lukke det nu. Og peanut butter. Ej, du er bare så heldig. Jeg håber så meget, at jeg skal spise det. Jeg håber, du skal have det på. Nej, jeg skal have det på. Asse, ikke på. Min highlighter. Det er så bare sneakers, det gør. Makrel. Ej, jeg vil hellere spise det, end jeg vil have på mig. Ja, det er sætter på med krald, så. Ej, eat it. Ej, det løber, gør det ikke? Jo, det findes sådan en klump, der er på vej nu. Ah! Okay, det er ordentligt. Det kan jeg godt. Yum, yummy. Hvor mindre jeg kommer til at fortryde den her sådan en. Det gør du ikke. Hvorfor skulle du gøre det? Hvor lader man da ro på os? Ah, det kommer fordi den sender. Kaffe. Hvis jeg skal spise. Ej, så jeg griner så meget. Jeg græder. Det skal ikke hårdt, så det kan blive siddet fast, jo. Ej, så må du putte det på ovenpå. Jeg kan ikke kunne kaffe. Vi er så yndelige. Folk synes overhovedet ikke, at jeg skal det på. Det er en deciliter. Altså, jeg hader dig. Honning. Og skal du have det på, eller skal du spise det? Det er et spørgsmål. Altså, jeg kan tage at have det på. Vi har snart taget alle have det på, har vi ikke? Jeg kan ikke have det på, når jeg spiser det. Vil du? Spise det. Jeg kan spise det. Godt. Altså, skal have lige en spise. Ej, det er lækkert, Asse. Det smager godt. Honning, det er godt. Måske ikke sådan. Er det godt for kroppen? Flyvemaskine, eller? Jeg har det vist. Ej, jeg synes virkelig, det er overdrevet meget, det her. Jeg kan ikke lide honning. Okay. Er det godt? Åh! Åh, du fik det op! Er det for meget? Er det for tødt? Smør. Smør. Jeg får smør. Ej, der er stadig honning på det. Jeg skal have smør på. Jeg skal have smør på. Ej, hvor er det sjovt. Altså, det er blevet med smør, faktisk. Altså, ikke... Altså. Jeg har fandme fået remoulade. Remoulade? Ej, jeg har fået remoulade. Det er jo ikke remoulade. Nu har jeg så udbrugninger igen, din nat. Åh, jeg skal have det på. Åh, jeg skal have remoulade på. Jeg har haft det mega nemt. Ja, det synes jeg også, jeg har. Men det er slut nu. Ej, det er sådan koldt i min hovedbund. Er det? Ej, jeg ved slet ikke, men jeg synes, der er sådan en klumper. Ej, men der er smør og kaffe. Det er bare ikke som shampoo. Nej, det er så ikke. Det er... Syltetøj. Og det er noget stærkt. Hvad må jeg skal? Jeg skal spise det. Det er lige skidt. Det her er lige skidt. Ej, det var fint nok. Altså, det var nok. Nej, du spiser bare lige det. Skal jeg skidt på? Nej, jeg tager en mere. Ej, det fik jeg lukket. Jeg sætter mig igen. Det er kraftigt. Jeg tror ikke sådan, at... Så. Det var i hvert fald den her video, og så håber vi rigtig meget, at I kunne lide den, fordi det kunne vi ikke i hvert fald, så, og vi gør det for jeres skyld. I må rigtig gerne følge os på Instagram, hvis I vil. Ja. De står lige her, nede under os, og i hvert
rigtig meget lide den video. Right? Yep. Yes. Og så ses vi bare i min næste video. Hej! Hej!